Det kompetenceløft, som vi giver vores montører, det er noget, der kommer vores kunder til gode, således at vi kan sende de rigtige folk ud til kunden for at løse en speciel opgave. Og det gør, at vi kan løfte kompetenceniveauet ud hos kunden, og de får de rigtige tekniske løsninger på et højt plan. Og det er vigtigt i dag for, at vi har tilfredse kunder. Det er trods alt dem, vi skal leve af i den sidste ende. AMO-kurser, det er jo kurser, som vi har og kan bruge i Bravida, og egentlig også bruger dem ret meget for at efteruddanne vores montører. Det er simpelthen et must for, at vi kan følge med i teknologien i dag. Jeg har været på AMO-kursus i Aalborg, og det var egentlig varmt arbejde. Men efterfølgende, der har jeg egentlig læst deres efteruddannelseskatalog. Og der har jeg egentlig fundet frem til, at jeg rigtig godt kunne tænke mig at tage deres efteruddannelseskursus i de forskellige ting. Og det er også med at regulere på f.eks. sådan et varmeanlæg og kunne fejlfinde på det. Det gør jo de lønomkostninger, vi har, når vores montører er på kursus, de er overkommelige, og det gør jo, at det også lige pludselig bliver interessant at få dem afsted på kursus. Og vi har folk på kursus i dag, så har man faktisk lavet et kvalitetsløft over fra AMU, og det gør, at når vi har haft dem på kursus, så kommer de rent faktisk op i nogle prøver, således at vi sikrer os, at de nu også får lært det, de engang skal, og får det her kompetenceløft, som vi ønsker.